Fridtjof Film at kunne byde dem velkommen til denne specielle dag. Deres forbindelse til Sønderjylland og deres engagement i Sønderjyllands historie og i Sønderjyllands udvikling er velkendt og meget værdsat. I dag viser de også den ære at overvære forpremiere på filmen I krig og kærlighed, og samtidig være med til at opleve, hvordan renoveringen af den historiske flyhangar skrider frem. Det er jo ikke helt færdigt, som man kan se i den anden. Det vil jeg gerne sige, det værdsætter vi rigtig meget. Kære Ronny Fridtjof og Kasper Torsing, velkommen til en flyhangar, I har besøgt rigtig mange gange for Ronny. Oh yeah. Jeg husker klart vores første møde. I kom med en på det tidspunkt meget vild idé. Lad os genskabe Tønders Zeppelin-base, og lad os gøre det i en storfilm. Det I ikke vidste på det tidspunkt, det var, at vi få uger tidligere havde sat kræfter ind for netop at sikre dette sted og denne bygning for fremtiden. Det passede ret godt sammen, vil jeg gerne sige. Og det kunne man faktisk kalde for et magisk møde, jeg havde på det tidspunkt. Jeg er rigtig glad for, at vi sammen gik sammen om dette eventyr, vil jeg kalde det. Et eventyr, der dækker hele Sønderjylland. Hele Sønderjylland fra Havnbjerg Mølle på Als, over Sønderborg og hele vejen over vestpå til Tønder. Et rigtigt sønderjysk projekt. En historie, der fortæller om mennesker, der levede i det, vi i dag kender som Sønderjylland, men der dengang under 1. verdenskrig var kendt som Nordslesvig. Det var jo tysk. Står jeg stadigvæk på en byggeplads, og det er en byggeplads, vi er på, vil jeg gerne sige. Taget på denne historiske bygning bliver renoveret, så vi sikrer, at denne kulturarv, vi har her, bliver bevaret for eftertiden. Men vi nøjes ikke med at sikre det. Vi vil udvikle området til et fyrtårn. Et fyrtårn, der lyser internationalt. Et fyrtårn, der giver sted, og der giver dette sted og denne historie, som er helt fantastisk, sin rette plads og sin rette sammenhæng. Så endnu en gang, alle sammen, velkommen til Zeppelin Tønder. Og nu er det mig en stor ære og en stor fornøjelse at give ordet videre til deres kongelige højhed, prins Joachim. Værsgo. Som ganske lille, og i nogle år frem på min ferie, der var det for mig helt naturligt at lege rundt i Mindeparken i Aarhus, lige for fulden af Marcellesborg. Og der står et smukt monument, som for de fleste børn blot er et monument, så er der en masse navne på. Så står der 1914-18. Og hvis man kan lidt af sin historie, så siger man, hvorfor gør der det? Danmark var jo ikke med i første verdenskrig. Og med årene, så finder man så ud af, når man så også er barn i en historienørdet familie, at det kan godt være, at Danmark ikke som nation var deltager i krigen, men efterfølgende til krigen, de ændrede Danmarkskort, og derfor denne mur, fordi på muren der, der står navnene på alle de, den sorg og det afsnit, var jeg lige tungt, uanset hvilken nation, eller hvilken konge eller kejser, ens hjerte banker for. I går kl. 11 blev rundt omkring i Europa og navnlig i Frankrig 100 år fra første verdenskrigs afslutning markeret. Pompøst nogle steder,
diskret andre steder. Jeg havde den glæde og ære og blandt andet sammen med borgmesteren og andre sønderjyske borgmester at deltage i denne markering et helt særligt sted. En lille bitte by i Frankrig, i Nordfrankrig, der hedder Brenne. Brenne er mindre end Tinglev. Og i et land som Frankrig, så er det rigtig smukt. Og på kirkegården i Brenne hviler 79, som aldrig kom hjem igen. Og på muren rundt om den kirkegård, der står også navnene, ligesom de gør i Aarhus. Der er rigtig mange i Danmark, som ikke kender den fortælling. Den er også 100 år gammel, og der er efterhånden ganske få, som faktisk har mødt nogen, som har været direkte berørt af den store krig. Og derfor glæder det mig som bidende historieinteresseret, også omkring emnet historieformidling, at 100-årsdagen, den er der fokus på, også i Danmark. Ikke kun fordi, der er fokus på den rundt om i Europa. Ikke kun fordi budskabet er, at nu skal vi altså også bruge sådan nogle markante glæde til at fejre freden, udbygge freden og komme hinanden ved. Så er det, at jeg glædes, fordi selv herhjemme vækker disse historier nu interesse, og også historien bag historien, herunder de skæbner, som krigen også har haft i Danmark. Her på stedet, hvor det kejserlige luftvåben havde en flybase, fortrinsvis eller mest synligt de enorme sæbelinghangarer, hvor der kun er ankrene tilbage, men dog også til almindelige flyvemaskiner, som den vi står i her, ja, så mærker vi historiens vingesus. Jeg håber også, at man bliver inspireret til at vide mere, fordybe sig i historien. Det er det i hvert fald nogen, der gjorde. Og instruktør Kasper Thorsting og producer Ronny Fritjof er blandt dem, og jeg er heller ikke et øjeblik i tvivl om, at den massive, der smittede jer, den har I også bredt videre rundt til hele filmholdet, ikke mindst til de dygtige skuespillere. Og på den måde vise, eller lade dem vise, spille disse skæbnefortællinger ind i vores hverdag. Der er efterhånden ikke noget mere naturligt, end man sætter, man ser en film med den der på det helt store lærred, eller på den lille skærm bagefter. Men gode historier har det med at formidle alt muligt andet også. Og det sår altid kimen til et eller andet, man gerne vil vide mere om. Så alene derfor vil jeg sige jer tillykke og bravo for den indsats, jeg har gjort. Som borgmesteren sagde, stedet her, det var selvfølgelig kendt i, men det var måske også på den ene side spørgsmålet om, at man skulle lade tiden gøre det sidste ved den, samtidig med at skoven vokser endnu højere omkring den, så der ikke nogen, der ser. Eller også så skulle man tage fat om nælden og sige, her er historieformidling som ingen andre steder i Europa, for der findes ingen hangarer tilbage fra 1. verdenskrig andet end den her. Og så er det jo heldigt, at sådan to projekter kan hjælpe hinanden, støtte hinanden og få noget endnu større til at vokse. Så med forventning og spænding omkring filmen, så vil jeg sige, så er den også rent historieteknisk, militærteknisk og museet noget, jeg vil følge spændt, hvorledes det går med projektet Sæbeløv. Jeg vil ikke tage mere jeres tid, men sige alle tak, fordi I er kommet. Sige hele filmholdet tak, fordi I så den vision at gøre det her og i hele det sønderjyske område. Og så sige, at tanker til eftertanke, det er også, hvad disse tider er til. Så uanset historien i filmen, så tænk over historien bag filmen.